Fredag den 12. marts præsenterede Fredericia Kommune de interne afdækninger, som viste, at kommunen i overvis har betalt et lokalt medie, et lokalt eventbureau samt postet penge i projektet Byforum på udokumenteret grundlag. Men hvordan kan man overhovedet blåstemple sådan nogle betalinger? Det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, for det kan man ikke. Men man har gjort det. Men jeg kan overhovedet ikke forstå, hvorfor man har gjort det. Altså, så sidder man, så enten er man blåret, eller så er man blevet altså dagdrømmer, og man har ikke kigget ind i det. Og ellers så har man bare siddet på sine hænder og tænkt, jamen det kører jo fint det her. Det jeg kan se, det er, at der er fakturer, der ikke er retvisende. Og en ikke retvisende faktura, det er en faktura, som strider imod alle de gældende regler og bestemmelser og love, som der jo er på det område der. Det kan undre mig, at vi har et byråd, der praktiserer det her, gør, at man bare nedsætter et byforum og sætter en mand til at bestemme, hvem der skal være med, og giver 3 millioner, og derefter så holder man ikke øje med, hvad der egentlig sker. Det er et meget stort problem. Hvordan kan det løses? For det første, så er det vigtigt at finde ud af, hvad er der sket, altså spole filmen tilbage. Hvordan kan det være, at Fredericia Kommune anvender midler, som der ikke er hjemmelsgrundlag for? Og hvordan kan det være, at de er blevet godkendt i vores regnskabsafdeling i Fredericia Kommune, en faktura, som ikke dur? Hvordan kan det være, at vores dyrt betalte revisionsfirma ikke har opdaget de fejl her? Det her, det er noget, der skal ryddes op i. Og når man sådan bare har lidt indsigt i, hvad ting koster, når det er kommuner, der opererer og kommuner, der agerer, jamen så kan jeg bare se, at det er rigtig, rigtig mange millioner af fredericianernes penge, som er blevet brugt her, og som I ikke aner igen, hvad er blevet brugt på. De her mange, mange millioner, de kunne være brugt på vores børn og vores unge. De kunne være brugt på at have Danmarks bedste fritidspolitik eller Danmarks bedste jobcenter. Og det kunne være brugt på de ældre. Altså, der er rigtig mange steder, hvor vi kunne have brugt de her penge her. Og den, der skal rydde op, det er ikke vores dyrt betalte revisionsfirma, som i øvrigt lige har fået kontrakten forlænget indtil 2022. En kontraktforlængelse, jeg tillod mig at spørge om i byrådsmødet, hvor lang tid den forlængelse den var. Der var ingen i byrådsmødet, der kunne svare på det, de lige har siddet og vedtaget i økonomiudvalget. Hvor lang tid forlængelsen den var. Søren Hostrup har længe forsøgt at få de her problemstillinger i tale, men han er blevet mødt af en mur af tavshed. Han håber nu, at kulturen i Fredericia ændres. Hvis du sidder på et byrådsmøde og kan se, at det her punkt det er lukket, og du ved, at det ikke handler om personer, eller du ved, det ikke handler omkring noget, kommunen skal investere i, et køb eller så videre, så ved du også godt, at det ikke behøver at være et lukket punkt. Altså alle de her, den her lukkethed her, alle de ting, der er blevet behandlet på lukket økonomiudvalg eller på lukkede punkter på byrådsmøderne, det har man vidst. Da jeg meldte mit kandidatur til min lokalforening, så var det gennemsigtighed, det var åbenhed, og det var reelt borgerinddragelse, som jeg sagde til dem, det er det, jeg vil kæmpe for. Og så har jeg jo selvfølgelig mine mærkesager med jobcenter og så videre, og de sårbare mennesker. Men åbenhed, gennemsigtighed og reelt borgerinddragelse, det er det, jeg synes, vi manglede allerede tilbage, da i 16. Og vi har ikke fået noget som helst af det. Og den sag, vi ser nu her, hvis vi har haft åbenhed og gennemsigtighed, så er det aldrig sket.